så som sådan et første lag her. Det kan jeg også bruge den lidt større pensel her. Måske lige en anelse mere. Sådan der. Og jeg vil lige lade nogle steder heroppe følge op på det. Gøre mere det samme. Meget koncentreret andre steder, ligesom åbninger og lys, så man ligesom kan bevæge sig ind i billedet.